Hej og velkommen til Danske Guitarister, det danske YouTube-show, som handler om netop danske guitarister. Der er mange, de er dygtige, og i dag der har jeg besøg af ingen ringere end Oliver Enquist i den gode sofa. Velkommen til, Oliver. Tak skal du have. Tak fordi jeg måtte komme. Sagde kort. Ja, men tusind tak, fordi du ville. Det synes jeg er fantastisk, at du vil bruge lidt tid på det. Selvfølgelig. Perfekt. Selvfølgelig. Jeg synes, det er et super fedt initiativ, så... Helt klart. Tak skal du have. Mm. Jamen, showet starter jo med det spørgsmål, der hedder, hvorfor begyndte du at spille guitar? Ja. Jamen, det gjorde jeg. Det skal siges, at min far er musiker. Mm-hmm. Henrik Enquist, hvis der er nogen, der kender ham. Han er trommeslager. Han købte et trommesæt til mig, da jeg var 9 år gammel. Gad ikke spille på det. Vil hellere spille på hans. Mm-hmm. Selvfølgelig, ja. Fordi det stod ude i det fede øvelokale og så videre. Det gik der lidt nogle år med, on off, lidt seriøst her og der, og så ikke alligevel. Da jeg bliver 12 år gammel, der spørger min mor mig sådan helt ud i det blå, kunne du ikke tænke dig at lære at spille guitar, så du kunne spille Bamses spillebog for din lille søster? Fedt. Ja, den gik jeg så og tænkte lidt over, mm-hmm. Og ikke så lang tid efter, snakker lidt med min far om det, og han køber så en guitar til mig. Jeg tror, det var en, jeg startede ud på akustisk guitar, ja. Fordi det havde han helt mening om, at jeg var jo allerede ude i, jamen, jeg skal spille elgitar og helt og alt sådan noget, ikke? Men det blev det ikke. Det var ligesom, ej, du skal starte på en akustisk guitar, og så ser vi, hvor det kommer hen. Mm-hmm. Og det er også det der med, lærer du det på akustisk guitar, så kan du det også på elgitar. Måske en lille smule bedre, eller det er i hvert fald ja. Sværere at spille på en akustisk guitar. Det, ja. Så det var sådan, så fik jeg sådan en, jeg tror det hed en Fender CD60, sådan en sort begynder. Mm. Jeg ved ikke, om han havde CD60 på det tidspunkt, det er også lige meget. Og... Det var tæt på jul, tror jeg, og begyndte at spille nogle julesange. Og... Men jeg skulle bare have den her elgitar. Ja, det er klart. Det er simpelthen, jeg kan huske, på det her tidspunkt, der var stadigvæk de her Fender-kataloger. Mm. De her fede, du kan sikkert selv huske dem. Ja, tak. Ja, når det nyt udkom, så var sådan, ja, se, det var de samme guitar, der var der i, men fede billeder alligevel. Og præcis. Jamen, et eller andet dag, så blev det så til, men godt, jeg skulle have den her elgitar. Så fik jeg en Yamaha CGV 300. SGV 300, undskyld. Mm. Meget mærkeligt formet guitar, sådan lidt. Ligner lidt Ibanez, den her Iceman, faktisk. Ja, bare med ja. Lidt mere rund former. Og, okay. Ja, i smørgul. Jamen altså. Ja. Og, ja, for så kan jeg huske, at ikke så lang tid efter, der kommer jeg til en Michael Ruff-koncert ned på Fader Eskild i Aarhus, hvor at Asger Jacobi er med. Ja. I stedet for Renato Netto, som plejer at spille keys i det straight jacket, som han er med. Mm-hmm. Og der står Asger Jacobis board. Og altså, jeg er jo blown away. Mm. Kan jeg ikke spille endnu? Altså, jeg er jo stadigvæk ny, jo, jo. Noget, men bum, sagde det bare. Ja. Godt, for hjem skal jeg ligesom få overbevist min mor mig, nu skal jeg simpelthen på musikskole, nu vil jeg lære det her seriøst. Og, så blev jeg tilmeldt soloundervisning, og dengang, når du tilmeldte dig soloundervisning, så fulgte der noget samspil med gratis, hvis du meldte dig til det også. Ja. Det kommer jeg til. Enormt grænseoverskridende, det kan jeg huske. Men de her gutter her, jeg kommer på samspilshold med, er enormt fede. Og faktisk stort set alle sammen i dag lever faktisk også af at spille. Okay. Og vi er altså oppe i Pandrup i det kære Nordjylland. Ja. Men de kan også godt noget. Det kan de. Åbenbart. Jeg kan huske, at vores første år på det her samspil, der får vi, spiller vi faktisk Rosanna med Toto. Ja. Og det, jeg kan huske, at musikskolelederen og vores samspillere, de var sådan, det er ret fedt det der, og de var stolte af os og alt sådan noget. Så det var sådan ligesom,
måske historien om, hvorfor det ligesom skulle spille guitar, ikke? Og jeg siger ikke, det kom let til mig eller noget, men jeg fulgte bare flowet og ligesom... Sådan, jeg havde sådan en naturlig følelse af, at det her, det virker for mig. Ja, ja. Simpelthen. Fordi selvom jeg havde nogle, skal vi kalde det, du ved, guitar-chokke-perioder, kan man også sige. Ja. så var det altid det, jeg vendte tilbage til. Og skulle altid lytte til de her fede guitarister og sådan noget. Som, jeg er enormt inspireret af blandt andet Toto, Steve Lukather, Michael Landau, Scott Henderson. Og jeg blev introduceret af min far for Frank Gambale. I den der stilart, så det er meget den der fusions-jazz tilgang jeg har til mange af tingene. Fedt. Simpelthen. Cool. Jamen, det lyder som om, at der er en karriere under opsejling. Kan du fortælle lidt, hvordan det har flasket sig siden dengang? Hvis vi sådan lige tager kort, men fra starten af, så er det som en 18-19-årig, man måske kan sige, at jeg tog lidt den, skal vi sige, professional vej. Hvornår er man professionel musiker? Måske når du begynder at tjene penge på det, ikke? Og kan forestille dig lidt en levevej af det, ikke? Altså, du sidder stadigvæk hver sidste par måneder og tænker, jeg ved ikke, hvordan jeg skal tage min lejlighed. Men så ringer der alligevel en og siger, kan du spille de her jobs? Yes. Ja. Altså... Så heldig har man været, ikke? Ja. Lidt senere hen, der kom jeg på MGK. Det var ikke så meget mig. Mest fordi, at jeg kunne huske i samspilsundervisningen, det var sådan lidt, jeg har jo haft alt det der. Ja. Det var ikke så sjovt. Nej. Så egentlig fik jeg ikke så meget ud af det, bortset fra, at det var selvfølgelig meget af den der teoretiske baggrund, der kom der. Og så senere hen, så får jeg spillet en masse op årene, og med diverse artister. Og, for en 3 år siden eller sådan noget, blev jeg så kontaktet af Yamaha og Line 6. Og de har lige et eller andet sted fået lidt øjnene op for det her enormt gear-nørderi, som jeg er jo ligesom kan noget af, ikke? Ja, altså, og kan også spille noget guitar, ikke? Hvor at hele det her Helix, som vi også får lov til at kigge lidt på senere, ligesom kommer ind i billedet, og men de vil gerne have mig ud og holde en masse clinics omkring en masse af produkter, og det er blandt andet jamen guitar og ja, det her Helix-system og nogle andre ting. Trådløse systemer og så videre. Og så har de seneste år ligesom turneret lidt med blandt andet en gruppe, som jeg har været med i nogle år nu. Gregers, som er sådan en pop-gruppe, men hvor jeg også er lidt med bag og sidder bag knapperne og producerer lidt på det og sådan noget. Lige nu, der er jeg ude sammen med, eller afløser for Mika Vandborg i Ida Nielsen, and the Funkbots. Yes. Man kan nærmest sige, at vi flexer lidt, fordi okay. Det tager sådan rimelig mange, fordi at han er travlt. Ja. Og det er rigtig, rigtig fedt at have det som ligesom sådan en cocktail af et par bands at spille i der ikke? Og så de her clinics, fordi jeg får rejst rigtig, rigtig meget. Kommer steder hen, som jeg aldrig havde forestillet mig. Jeg vil gerne derhen, men hvornår køber du en billet til Færøerne, for eksempel? Ja. Men det får mig ligesom foræret at komme op og se de her ting, og være en tur i Beijing, og se den kinesiske mur, og med tur i Sydkorea, Seoul, og ligesom opleve de her ting, og alt det på grund af den her. Ja. Altså, det var sådan, shit, hvad har jeg gjort? Altså, det er fedt. Jamen, det er virkelig, virkelig, virkelig nice. Altså, og jeg kan ikke takke mere. Nej. Ja.
Og det, jeg tænker ikke, at det har været held det hele, altså det har jeg svært ved at tro. Altså. Jamen, og så dog, men ja, det er måske sådan lidt... det handler vel om at være på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, ikke? Altså, eller kende de rigtige mennesker, ikke? Og altså. Jo, bevares, men altså... Man kommer op, man bliver jo ikke repræsentant for noget som Helix for eksempel, hvis man ikke kan spille også. Altså, så. Det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Så det er jo også en del af det, synes jeg. Ja. Det er kun fordi, jeg har lagt til at sige det. Nej, tak. Det er klart. Ja. Fedt. Jamen, skal vi ikke prøve at høre noget om alle det her fede gear, som du har taget med? Jo, helt klart. Hvor skal jeg starte hen? Jo, jeg plejer faktisk altid at starte med fingrene, det hører vi lidt af lige om lidt. Men lige for tiden, der har jeg godt samarbejde med de her. Hvor skal jeg pege det hen? Derovre. Ja, som er Chicken Picks. Mm. Og det her plektor er sådan et, det hedder Badass. Selvfølgelig. Taget lidt ud for jazz, plektoret måske. Okay. Badass 3 hedder det. Ja. Det er sådan 2,5 mm. Ja. Lavet af et lidt specielt materiale, som jeg ikke kan huske, hvad er, men det er støbt i én form. Ja. Så der er ikke noget med nogle flere ting, der ligner sammen. Nej, nej. Så, ja. Det har jeg det rigtig, rigtig godt med. Jeg føler, sådan ligesom, det giver mig sådan tight. Det er sådan lidt mere tight at spille med, og lidt mere klarhed og sådan noget. Mm. Som så fører mig videre til streng. Ja. Der spiller jeg lige nu med DR-streng, som jeg også har et rigtig godt samarbejde med. Jeg bruger to versioner. Den ene, det er Veritas, som er en streng, som det er lidt sjovt, men den er behandlet, hvad hedder det, nanobehandlet. Ja. Indeni. Altså i kåren, altså ja, inde i og så er der vendinger rundt om. Ja, så og det gør ligesom, at det føles som en almindelig streng, men holder en lille smule mere. Okay. Når jeg gider at skifte meget streng, så bruger jeg den, der hedder Pure Blues, ja, som er en streng, jeg er rigtig, rigtig glad for. Og den er 100% nikkel. Det gør så også, at den ikke holder så længe. Ja. Men når du vrider den der streng, så er det bare sådan... Så det er helt rigtigt? Yes, ja, det er bare fuldstændig rigtigt. Så. Ja. Og der er mange, der ligesom, en streng, det er vel bare en streng. Men siden jeg blev præsenteret for DR, og ligesom fik lov til at prøve nogle af deres, så er for mig er en streng ikke bare en streng. Nej. Der er sådan virkelig nogle fede ting, de forskellige modeller, de kan. Ja. Så er der gitaren her, ja, som er helt ny for mig også. Men som Yamaha har lavet til mig. Det er en Revstar japaner model, som er blevet custom shoppet, kan man sige. Ja. Og jeg har ligesom, den er blevet malet i den farve, jeg gerne ville. Mm. Og det kommer faktisk fra, at jeg så en, jeg tror, det var sådan en Ford GT Mustang eller noget, ja, på et tidspunkt i den her farve, ja, med sort striber på. Ja, tak. Og det er også derfor, der kommer sort hardware på. Ja. Fået Lundgren pickup'er i. Det her Black Heaven-serien, den her. Så er der GoTo Locking. Ja, yes, sir. Det er det der med at skifte streng. Ja. Det, er lidt, det går lidt hurtigere. Åh, det gør det. og det, der er lidt sjovt ved den her guitar, eller den måde, jeg gerne vil have guitar på, er, at der er sådan lidt en sjov switcher i. Okay. Fordi det egentlig så ser den helt standard ud, men det er den overhovedet ikke. Nej. Der er en mega switch fra Shalahi. Mhm. Som gør, at hvis vi lige hurtigt skal gå igennem det, så er det ligesom fuld humbucker. Der så har vi de to yderste, men i parallel. Ja. Og til jer, der ikke ved, hvordan, når det er parallel løjet sammen, så er de to, hvad vi kalder det, 4 og 2 position på en strat. Ja. Det er parallelt. Ja. Ja. Så man får lidt med den der, ja, vi hører det lige om lidt. Ja. Så kan jeg prøve. Det vil vi meget gerne. Ja. Midterposition, så bliver det ligesom de to inderste, men i seriel. Mm. Så man kan sige, at det bliver lidt en humbucker i midten på en, ja, måde. Ja. Og de to inderste bare i parallel, og så fuld humbucker. Ja. Så. Ja, lad os høre. Det er så. Der
det blevet sådan, med bund og kom efter, ikke? Til fuld. Til den lidt mere... Skal vi sådan spille sådan noget? Høre forskellen også i det, ikke? Man får den der strat ting. Ja. Bare, altså måske ikke lige så meget. Der er sådan en form for strat tele-agtig ting i den, ikke? Er det, hvor meget output er der i de der pick-up'erne? Det er high okay. output. Ja. Fordi det, ja. Det er egentlig en heavy pick-up. Mm-hmm. Altså sådan lidt. Det er også derfor, de er black. Men, det er klart. Men der var et eller andet over de her pick-up'er, jeg faldt over med hensyn til. De giver mig et... Det er igen det her med attack. Jeg går meget efter sådan et godt, fedt, tight attack. Ja. Men stadigvæk med dynamik. Ja. Og det er der, jeg synes, det kan være lidt svært at finde. Ja. Fordi de to ting, de har sådan lidt mere balanceret lidt ja, det, forskelligt. Det kan være lidt en kunst. Ja. Og der synes jeg specielt, at Lundgren han laver nogle rigtig fede ting. Jeg har også den, der hedder Heaven 57, i en anden Revstar, jeg har. Mm-hmm. Lidt mere blød i det, ja. Men stadigvæk altså den fede dynamik, og, ja. Og lyder rigtig godt. Okay. Jeg har også en main til den her bare i standard sort, ja. Men så er sort hardware der på. Ja. Men med samme pickup system og sådan noget. Og samme switch. Samme switch og alt sådan noget. Jeg har så beholdt det her dry switch, som Yamaha har lavet til de her Revstar-serie. Hvad kan den? Egentlig så ruller den noget bund af. Okay. Så det, den splitter ikke pick-up'en. Det er stadigvæk fuld humbucker. Ja. Men den ruller noget bund af. Okay. Og det kan man så... Jeg synes, du brager lidt mere igennem, når du ligesom... Ja. Tager den ud af, ikke? Fordi ja. Der er ikke så meget nede i bunden, der ligesom ligger og ruller. Så sker det lidt bedre. Ja. Hvad skal jeg sige, så guitar, så har vi, jeg sidder med et trådløs. Jeg synes bare, det var det, der gav mest mening, fordi det er mit live rejse setup, det her. Så egentlig så har jeg ikke nogen kabler med, en anden det, man ligesom kan se, der er i bordet, for ligesom at wire det sammen. Men jeg går herfra, og det er også en lidt sjov ting. Herfra og ned til bordet, der er der et 9 meter langt kabel. Ja. Ja. Den simulerer ja. Simpelthen, ja. Ja. Fordi altså, man kan virkelig høre forskel på det her top. Videre ind i de forskellige pedaler, som jeg har en vocoder, og så har jeg den her frag out, til ligesom at emulere noget feedback. Mm-hmm. Meget af det her er faktisk meget nyt for mig, så jeg har ikke lige prøvet så meget af det endnu. Nej, okay. Jeg har selvfølgelig haft det sat til og sådan noget. Så har jeg den her expression-pedal. Ja, verdens mindste expression-pedal. Verdens mindste expression-pedal, der kan assignes til 64 parametre ind i den her. Så okay. Alt muligt, det kan alt muligt. Ikke? Så, men det jeg faktisk primært bruger den til er... det er ligesom min clean-lyd, men så kan jeg ligesom... lang, dejlig, måske ikke falde i søvn derude. Nej. Dreamy rumklang. Ja. Hvis så, at jeg bruger expression-dalen, bliver den så. ...100% wet, ikke? Jo. Ja. Ja. Og det er bare tit i situationer, hvor det spiller tit, og det kun er mig, der er guitarist i banen. Mm-hmm. Nå, men så skal jeg lige pludselig til at lege keyboard-spiller. Ja. Og så skal man til at lægge nogle store pads her og der og sådan noget. Og jeg håber, at nogen af jer derude, I ligesom lytter det her i stereo, fordi så vil I virkelig kunne høre, hvad den her rumklangseffekt, den rent faktisk kan. Ja. Sammen med noget af... Ja, så er sådan en univibe blandet med noget... Cosmos Echo. Det er fedt. Ja. Så hvis vi... Det her fører mig ligesom videre til, jeg synes, vi skal prøve at tjekke presettet ud. Nu har I hørt nogle af de her... Ja. Men nogle forskellige ting, som jeg kan. Den måde, jeg opererer den her Helix på,
som jeg synes er rigtig smart, det er... eller lad mig lige forklare først. Jeg har egentlig været med på den digitale bølge i et stykke tid før os. Men jeg gik lidt fra det igen, fordi at, der var mange af de her digitale maskiner, som ikke havde spillover-effekt. Ja. Okay. Og til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det ligesom, hvis man har et eller andet langt delay eller en rumklang på, og du skifter preset, bum, så cutter den. Ja. I mine øjne er det, eller ører er det så, er det enormt, sådan, det er ikke særlig musikalsk. Nej. Gerne have tingene til det, ja, ringe. Ja. Så det fede ved, i hvert fald den her maskine, Helix, og jeg ved, at der er også nogle af de andre digitale maskiner, der kan gøre det, er ligesom, at jeg kan operere i ét preset. Mm. Så jeg bygger ligesom mit board i et preset, som jeg ser egentlig mere presettet som, når det er mit board 1, ja, så kan jeg bygge et board 2, det er så et nyt preset. Ja. Og så har jeg mulighed for at sætte det op i det, det hedder sådan noget snapshot mode, det skal vi ikke tage ind i nu, men basically betyder det, at jeg kan tænde og slukke for pedaler inde i mit preset, ja, samtidig med, at jeg kan skrue på parametre. Minder lidt om den der spin doctor for T-Rex engang, hvor man ligesom kunne, hvor den var sådan set analog, men den kunne via analog, jo, så kunne den spinne. Det er rigtigt. Ja. Ja. Jeg kan ligesom sige, det er faktisk lidt på samme måde, ja, som digitalt. Ja. Og oven i det, så har jeg et lag mere nedenunder, hvor jeg så har mulighed for at sætte den i stompbox mode, så jeg ligesom bare kan tilføje en pedal, ja, her der, som jeg så det svarer sådan set til at have et pedalbord med enkelt pedaler stående. Yes, yes. Nøjagtigt. Så hvis jeg for eksempel er på min clean, så kan jeg altid gå ind og sige, jeg skal have noget delay på. Eller noget Cosmos Echo. Det er den stil, ja. En sjov ting, som jeg faktisk bruger en del, er, hvis man er i et eller andet lead. Og den måde, det egentlig er sat op på, er det er fra den der shimmer-effekt, jeg havde lige før, hvor jeg lige kørte den helt wet, ja, jeg hørte rumklang. Ja. Det er faktisk den rumklang. Den er så bare sat i stompbox-mode som en momentary switch. Det vil sige, at effekten er kun på, så længe jeg holder switchen, ja, ved, ja, og lige sådan, at jeg slipper igen, så stopper den. Ja. Og det gør ligesom, at jeg kan få rigtig mange fede, cool ting sådan ind i mit spil, som... Sådan nogle ting der, ikke? Og siden jeg ikke har, en vibrato-arm, så har jeg også sådan en, og det har slet ikke noget med vibrato at gøre, men hvis man for eksempel... Gør fuldstændig modsat af, hvad jeg gør, ikke? Sådan en anden stil. Ja. Det synes jeg er helt vildt sjovt at lege med, ikke? Det er det da også. Det er da fedt. Og har sat dem lige over hinanden, fordi så kan jeg ligesom bruge den der shimmer-effekt. Så ja. Så den kan simpelthen køre begge momentary switches på én gang? Yes. Ja. Ja. Cool. Og sådan kan man assign ligesom alle ens pedaler til. Ja. Altså den har løst virkelig, virkelig mange problemer, ja, for mig. Jeg kan huske en gang i en øver til et eller andet, hvor jeg skulle bruge den her effekt af, hvad er det, den bliver brugt i? Jeg tror, det er, guitardelen i for eksempel Moves Like Jagger. Ja. Ja, den der del der. Ja. Hvor den ligesom der, og det er jo noget, de har lavet i studiet, ikke? Hvor de ligesom har high-cuttet, og så bliver der mere og mere. Ikke? Ja. Hvor at, der var så en, der spurgte mig, om man kunne, jeg kan ikke huske til, hvad det var. Det var et eller andet originalt, han havde lavet, eller sådan et eller andet. Men så blev jeg nødt til at bruge min warpedal til at, ligesom at lave den her effekt. Ja. Som også kunne løse opgaven, men ligesom ikke helt på samme måde. Nej, her der kan jeg ligesom, det er ikke lige det her preset her, altså jeg kan ikke lige huske, hvilket preset jeg har. Nej, men her der kan jeg ligesom sætte en EQ på, ikke? Og så lave sådan en high cut, og så bare ligesom assign det til min, expression pedal, eller min internal pedal, ikke? Og lave den her effekt her, som man jo hører på enormt meget moderne musik i dag. Det må man sige, ja. Så, ja. Så, der er jævnt mange muligheder inde i... Der er helt, helt vildt mange, altså.
Og jeg er super glad for det. Altså. Ja. Ja. Og jeg er selvfølgelig kommet fra kæmpestort pedalbord, ikke? Alle de der Strymon ting og ja. Hvad hedder det, Custom Audio Amp og ja. Alle de her ting. Og hold fast, hvor skulle jeg spille højt. For ligesom at, præcis. Og så er der lige den der ting med at spille højt. Det har aldrig rigtig været mig. Nej. Jeg har altid følt, at jeg, som et eller andet, så jeg blev overrulet de andre på scenen. Et eller andet, men jeg skulle have den deroppe for det ligesom. Og det er igen noget af det her, der ligesom løser det problem for mig. Ja. Fordi jeg kan stadigvæk have mit power, selvom jeg ikke har skruet særlig højt op. Ja. Og der er faktisk mange, der spørger mig, synes du selv, du er høj nok på scenen? Og sådan, ja, jeg synes, jeg ligger lige og blender deroppe, ja. Hvor jeg skal. Ikke? Og... Fedt. Ja, det er vigtigt for mig. Hvad bruger du som stage-kabinet-ting? Jamen altså, det er jo lidt forskelligt af, hvad man lige laver. Ikke? Ja. Altså for eksempel herhjemme i DK, eller hvis vi kører et eller andet sted fra og ned igennem, eller op, eller hvad man skal. Altså, så har jeg nogle powercaps med, ja. Også fra Line 6, hvor jeg har det i stereo. Og faktisk ud af powercaps, det er ligesom, lige nu der kører vi jo ud af Helix og direkte ind i... Ja, det gør vi. Men ellers så har jeg sluttet til kabinetterne, og så kører jeg direkte ud af kabinetterne. Fordi der er nogle input responses, der jeg faktisk synes lige giver mig en ekstra tand dynamik. Ja, fedt. Som er, ja, det giver lige ja. Lidt ekstra. Det er minimalt, men ja. Man kan mærke det, synes jeg. Det er måske nogen, der ikke kan. Jamen, hvis du kan mærke det, så er det jo det, dybest set handler om. Det kan da godt være, at publikum de, dybest set er jævnt ligeglade. Ja, ja, fuldstændig. Men ja. Spiller man ikke bare bedre, hvis man lige får de der 2% ekstra jo. Af noget? Det, jo, ja. Det, på et eller andet måde, så gør man jo. Ja. men når jeg rejser, som jeg flyver jo enormt meget, så har jeg ligesom boardet med her og guitar. Og det er faktisk det. Ja. Og som jeg også sagde tidligere, jeg har faktisk fået det løst, så jeg har ikke nogen kabler med. Ja. Og det er vildt fedt. Ja. Altså, fordi kabler, hvis der er noget, der kan veje meget, når man ligesom har sådan en bunke kabler, ja, og det lige kommer i rygsækken, ikke? Nå, guitarbanken vejer ikke så meget nu, så får du lige kablerne. Ja. Okay, fedt. Ja, lige præcis. Ja. Så det her, det er ligesom rejsesetuppet, og når jeg så, der er en bil, der kører os frem til, hvor vi skal, så har jeg nogle powercaps med. Ja. Det er super nice. Ja. Den der vocoder. Ja. Den er du nødt til lige at tænde på. Ja, men jeg kan ikke rigtig demonstrere det lige nu, fordi jeg har ikke rigtig mic'en sat op til den. Fordi nu skal jeg lige have det. Ja, jeg vil gerne, men den er meget cool. Men grunden til, at jeg egentlig har den, er fordi, at når vi er ude med Ida Nielsen, så ja. Det er jo funk. Det er det. Altså, jeg er virkelig funk. Og det, altså vocoder er jo funk, kan man ligesom sige, ikke? Ligesom talkbox og sådan noget. Jeg mener faktisk, den kan også simulere talkbox. Ja. Altså, så det er faktisk derfor, jeg har den i bordet, men har så ligesom sidenhen sådan selv lejlet med det, jeg synes faktisk, at det er ret fedt. Så den bliver. Cool. Det er ret fedt at have den mulighed, ikke? Ja. Og lyder faktisk godt, ja. Den der. Så, ja. Og jeg tænker lidt nemmere end en talkbox med 100 watt, der slår tænderne ud. Og ja, det er lidt meget, ja, det synes jeg. Ja, det er der højere, ikke? Der går op, ikke? Og det sidder ikke helt, når man skal lige, ved ja. Ja, det vil jeg ikke engang demonstrere her. Nej. Have munden ned omkring, som man siger, ikke? Altså, ja. Jeg tror, vi lukker den. Ja, det tror jeg. Helt klart. Jeg beklager. Det er okay. Hvad med Freak Out? Er der hul igennem på den? Ja, det mener jeg nok, det er. Den er lidt interessant. Og så kan man så sætte forskellige, der er forskellige indstillinger på den. Man kan faktisk også lave den helt wet. Så det der faktisk... Nu tog den ikke ved. Sådan er den stilling. Ligesom den der Evo. Ja, man kan sætte på. Det er det da. Ja, ja. Det er sjovt. Ja.
Men skal man ud og spille kæmpe heltesolo, ikke? Og jo. Ligesom bare fyre den fuldstændig af, så... Så... Simpelthen. Ja. Ja, man kan jo, altså, det kan vel være svært at lave den effekt, hvis man netop ikke har nogen kabinetter. Ja. Altså, ja. Så er det vel nærmest muligt. Det kan man sige. Uden sådan en. Ja. Ja, men den er sådan, den er lidt mere effektagtig, end hvad jeg sådan måske lige havde regnet med. Okay. Ja. Så jeg vil hellere stå oppe i kabinetterne. Ja. Ja. Lave en henriching, eller sådan et eller andet. Ja, præcis. Ja. Og det har jeg også mulighed for, når jeg ligesom har kabinetter med, ikke? Men den er fed, når man ikke har. Ja. Ja. Så ja, jeg tror faktisk, at nogenlunde vi sådan lige har været rundt i, ja. I bordet her. Ja. Og, altså, som sagt, så tager ud og holder de her clinics, som nu hedder Tone Made Pro, hvor at folk ligesom kan komme og join, og egentlig handler det mere om at lave, altså Tone Made Pro, altså lave en fed tone, end at det ligesom er produkt relateret. Selvfølgelig er der nogle produkter med, som dem her, ikke? Fordi det er ligesom dem, vi laver det på, og det, ja. det er den letteste måde at gøre det på. Ja. Ja. Så hvis der er nogen, der ligesom har lyst til at høre noget om, hvordan man ligesom bygger presets og sætter det i den rigtige rækkefølge og sådan noget, det er noget, jeg har nørdet med rigtig meget. Tusse. Det her med ligesom at få bygget det som den rigtige patch, det er rigtige patch, det er ikke rigtig noget, men måske få det mest clean patch som muligt. Og der er en sjov ting med blandt andet Helix eller de digitale maskiner her, er at man kan vælge at sætte effekter efter dit kabinet. Ja. Ligesom i studiet. Ja, lige præcis. Og det er noget, der hjælper mig rigtig meget til, når jeg rykker ud i andre studier og skal indspille og sådan noget. Fordi nogen vil gerne have den fulde effekt, altså rumklangen eller sådan noget, så kan de selv high og low cut på den bagefter. Ja, ja. Men så det vil du ikke kunne i en real life. Nej, altså. Nej. Og det er egentlig også sådan, det her preset er sat op lige nu. Jeg ved ikke, om man kan se det på, hvad hedder det, boardcamet her, men altså, hvis man kan se, så har jeg en speaker emulering lige her, og så alle mine effekter faktisk efter det. Ja. Men så har jeg powercaps med, så kommer de jo ligesom før min powercaps, og så bliver det jo farvet af, ja. Af mine kabinetter, ikke? Ja. Inden det kommer ud ja. Til front of house. Så ja. Ja. Cool. Ja. Det er sgu en... ja, det er ja, meget skidesmart, altså. Det er det. Og jeg er ked af, hvis det bliver sådan lidt for nørdet, og alle de der fagtermer. Jamen det kan noget, ikke... jeg tror ikke, det her kan blive for nørdet. Nej, helt klart. Okay. Jeg ved ikke. Nej, jamen, det, så tager det lige ekstra niveau op lige om lidt. Så jamen, bare bare, du giver den bare gas. Det er derfor, vi er her. Fedt. Ja, ja. Jamen altså... Jamen, var det... Det, altså, ja... Var det bordet? Det synes jeg. Ja. Vi har lidt været rundt i de forskellige... Eller gearet i det hele taget, måske. Vi skal måske lige... Fordi du har faktisk ja, en... den har jeg glemt, ikke? En ekstra guitar med. Ja, hvis lad os kan komme ud af den der. Hvis jeg kan komme ud af den her. Skal vi sætte den her? Ja, det kan vi sagt. Ja, og det er egentlig bare lige for at vise noget andet, som man også har, eller samme brand egentlig. Den er faktisk nogle år på banen efterhånden, eller år. Altså, det var en af de første, jeg ligesom fik fra Yamaha. Og den er holdt faktisk meget original, som jeg har kun skiftet humbucker pickupen i den. Giver lige lidt mere power. Så hvad er der i nu? Jamen det er simpelthen dog et eller andet P90'er, og jeg mener, den hedder SH5. Ja, det kunne den godt gøre. Ja, custom, et eller andet. Ja. I zebra, fordi det matchede godt. Normalt ja. Så var der pick-up cover på standarden. Okay. Men den her, altså, jeg har valgt at kalde den Speedy, fordi det er virkelig en altså speed. Det kan godt være, det ikke ligner sådan en heavy bad eller noget, men hold fast, hvor kan den godt nok. Altså, det er smør. Det er smør? Det er altså smør. Fedt. Sagt på godt jysk, ikke? Så det bruger jeg rigtig meget i studiet. Ja. Og det var ligesom også den her guitar, der ligesom inspirerede mig til at gå sådan ligesom hardtail-vejen. Mm-hmm. Fordi det var
en af de første, der kom ud af den her, og det var ligesom hardtail, der var der på. Mm. Og der kunne jeg sådan ligesom mærke, når man sådan rigtig skulle sådan, skal vi sige, slå sig om i, at det gav mig bare noget. Ja. Fordi at du får hele gitaren med, ikke? På grund af hardtail, tænker jeg. Ja. Og det var også derfor, jeg ligesom faldt for nogle af de her. Ja, fordi egentlig starter jeg ud med Valiart guitar og Floyd Rose og ja. De der ting, der er også lige Heavy Duck og alle de der ting, ikke? Ja, og det er også super fedt. Men anden tid. Ja. Og men der er jo også, altså, der er også noget lyd. Der er noget lyd indover, at det der med, at det bare er sådan en klods, og der er ikke noget, der kan give sig, eller rykke sig, eller... Det gør altså en forskel. Det gør det, og specielt også, når man rejser med gitaren rigtig meget. Ja, det kunne jeg forestille mig. Ja, fordi at det er sikkert også mange stille spørgsmål til derude, så jeg tjekker min guitar ind, faktisk. Den kommer ned, når den flyder. Okay. I en gigbag. Ja. Ja. Men jeg har ikke haft nogen dårlige oplevelser med det. Nej. Lad være med at flyve Ryanair, blandt andet. Ja. EasyJet, eller hvad de hedder. Ja. Så kan man godt være sådan lidt... Jeg har set lidt nogle skrækvideoer med bagagefolk, men, der var... hvis man flyver nogenlunde, okay, andre flyselskaber. Nu vil jeg ikke gøre reklame for flyselskaber. Nej, det må vi heller ikke. Ja, men så kan jeg godt, så er det fint nok. Altså. Ja, fedt. Så, og det er selvfølgelig en gigbag med fyld i. Altså, jo, det er jo ikke en... ikke sådan en tynde stofpose. Nej. Ja, slet ikke. Fedt. Så. Ja, cool. Ja. Godt. Jeg tror, vi er nået dertil, hvor vi skal tage en tradition op i det her show, der hedder er der en ting, du spiller på din guitar, som du tænker er dit? En Oliver-ting. Mm-hmm. Jamen, helt klart. Det er jo altid lidt et svært spørgsmål. Også fordi vi er i en anden tid lige nu, ikke? Altså, vi er ikke så meget opfinde mere. Nej. Altså, nej. Og det er virkelig også, jeg kan også mærke, det er sådan et emne, man skal passe på med, ligesom at... Fordi det er jo ikke noget, jeg har opfundet eller sådan noget, men helt klart, der er nogle ting, jeg har taget til mig. Jamen netop, og det behøver ikke at være opfindelsen af den dybe tallerken, absolut, fordi det, som du siger, det bliver nok lidt svært efterhånden. Ja. Men derfor kan man godt have et eller andet, som man tænker, det er bare det er en ting, jeg spiller, og det er fedt, og det... Ja. Jamen altså, vi går faktisk lidt tilbage, fordi det er en lidt en sjov historie. Jeg har nok været en 14-15 år eller sådan noget. Hvor det, så nu skal jeg virkelig ind i det her solo-verden og de her ting. Ikke fordi vi skal ikke kun snakke solo-ting og sådan noget, men hvor det, jeg tror, vi er tilbage til download-tiden, hvor man ligesom downloader videoer. Det må man ikke. Men, jeg havde i hvert fald en video. Lad os sige det sådan. og det var en video af Frank Ambarle. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Et eller andet Monster Legs. Eller andet. Ja. Men hvor den starter sådan helt basic ud med sådan en picking-teknik. Ja. Og jeg aner jo ingenting på det her tidspunkt. Jeg tænker bare, at jamen det han gør, det er jo nok det rigtige. Mm-hmm. Så jeg får ligesom lært den her måde at ligesom pick på, som så senere hen viser sig at være det, man kalder economy picking. Mm-hmm. Og det har jeg spillet med i rigtig, rigtig mange år. Ja. Så det har ligesom på en eller anden måde været med til at udvikle mit spil til ligesom, altså, jeg spiller næsten aldrig sådan alternate picking, som er bare op, ned. Nej. Hvis jeg spiller nogle sådan nogle, selvfølgelig, så spiller jeg op, ned, ikke? Men lige så snart, at jeg får det flyttet ud til ligesom at være sådan tre fingre ad gangen, så går vi over til economy picking. Okay. Og til jer, som ikke ved, hvad det er, så er det ligesom at spille ned mod den streng, som du skal skifte til, kan man sige, næste gang. Ja. Så det er ned, op, ned, ned, i stedet for ned, op, ned, op. Ja, ja. Ja. Så hvis jeg nu skulle bare spille, så er det simpelthen, så bliver det lige pludselig economy picking. Ja. Skal jeg bare spille to noter per streng, så bliver det så alternate picking. Ja. Er helt automatik. Ja. Så det er sådan, det er ikke noget, det er bare kommet til mig, kan man sige. Fedt. Ja, det er super fedt. Og det betyder så også, at min teknik begrænser sig til, at jamen, skal jeg spille i en bestemt retning, så spiller jeg ulige toner. Ja.
antal toner. Ja. Ja. Og så skal jeg så vende om, så spiller jeg lige antal toner. Ja. Så hver gang jeg kommer ned for eksempel til, så skal jeg, så spiller jeg to toner og vender om. Mm-hmm. Sådan noget der. Ja. Fordi så passer det med... Så passer det med min teknik, ikke? Altså, ligesom, ja. Ja. Så det er måske sådan en ting, som ligesom... Det hænger bare ved, og det er noget, jeg gør. Og hvis jeg ikke havde, skal vi sige, set den video dengang, var det måske ikke faldet så naturligt. Nej. Som I. Nej. Fordi jeg har også undervist en gang, og da jeg skulle undervise det her, der var det ikke lige det sådan... Jamen, vi er vant til bare at spille op og ned. Ja, lige præcis. Og sådan, så er det jo også svært, at der er en, der kommer og ændrer. Ja. Nogle ting, sådan noget. Så sådan noget i den stil, hvor det så senere sådan noget sweep og sådan noget er kommet lettere til mig. Ja. På grund af den her teknik, ja. Fordi du sweeper jo nærmest for hver gang, ja, det gør du ændrer tone, ikke også? Ja. Så, altså, man kan sige, sådan nogle ting som... Sådan nogle ting der, og laver jeg rigtig, rigtig meget. Ja. Så... Spiller rigtig meget i, hvad hedder det, sådan kvarter. Sådan... Ja. Jeg synes, det er meget musikalsk. Ja. Og arpeggioer, som vi lige så lige... Sådan nogle ting, ja, der, ikke? Og så har jeg sådan tænkt med, jeg hele tiden gerne vil prøve sådan at push mig hen, hvor jeg var sådan lidt, hvor det var lidt anderledes. Mm-hmm. Så sådan nogle ting, som noget af det, der virkelig kan udtrykke dig som guitarist, er det her med de her små bends og sådan noget, du laver, ja, og din vibrato i dine fingre. Ja. For eksempel, ja, som man hører tit, ikke? Men jeg kan godt finde på at lave det sådan lidt mere ekstremt, så. Eller, altså... Så i stedet for så løfter den sidste tone. Simpelthen. Ja. Det gør jeg enormt meget. Ja. Ja. Jo, så har jeg også en ting med at spille i sekunder. Ja. Som er virkelig en... Altså, fordi jeg kan godt lide det her, der ikke er så lang afstand mellem toneren, så den giver sådan en... Så det kunne for eksempel være... Sådan noget, ikke? Ja. Mm. Den der fede skurende fornemmelse, det giver. Ja, ja, fuldstændig. Altså... Ja. Sådan noget, den stil, ja, ikke? Ja, det er ret fedt. Det kan være ret fedt. Ja. Selvfølgelig til den givende stilart og sådan noget, men det er helt klart, det er jo sådan noget, der kommer fra den der lidt fusions-jazz-agtige, ja, verden, ikke? Ja, de der lidt skæve, ja, ting, ikke? Ja. Ja, det er cool. Mm. Ja. Det tror jeg egentlig meget er, at det der er mit. Ja. Jamen det må man gerne, sige. Jeg har besluttet, at man gerne må sige, at det er mit. Helt klart. Helt klart. Så det er fedt. Så tror jeg simpelthen, at vi er nået i mål. Ja. Nice. Ja. Det har været hyggeligt. Det er jeg glad for. Jeg har været nørdet. Jamen jeg har det, og det er mega fedt at nørde. Ja. Der er også blevet varmt herinde. Ja, der er jo en svagt varmt. Oliver, tusind tak, fordi du gad at komme. Jamen, altid skulle det være en anden gang. Det vil jeg ikke afvise. Det kan være, du skal komme til Nordjylland næste gang. Det er da det, jeg skal. Ja. Det bliver fedt. Mm. Yes, og til jer derude, tusind tak, fordi at I kiggede med. Jeg håber, at I synes, at det var lige så fedt, som jeg synes. Jeg synes, det her var nørdet på den helt onde klinge, og det kan jeg egentlig rigtig godt lide. Jeg håber selvfølgelig, at du synes, det var så fedt, at du har lyst til at trykke på like-knappen. Jeg synes ikke, det er nødvendigt. Nej. Men subscribe-knappen, det kunne være. Jeg har faktisk trykket på den. Altså, det var faktisk meget let. Det var en lille rød. Ja, netop. Og så klikker man bare.
Og så er jeg ret overbevist om, at der faktisk inden alt for længe kommer flere danske flere danske guitarister-shows her på kanalen. Så jeg håber, vi ses. Hej.